meget spændende video. Ja, vi skal lave en ASMR. Ja. Og det første spørgsmål er fra Mette Thomsen, hvad som siger om mig. Jeg kan godt lide Mette. Ej, hvad siger hun på det billede? Mette, du er sød og høj. Ja, hun er meget høj. Og så er du rigtig sød. Og pæn. Og jeg vil gerne lære dig bedre at kende. Og du er pæn støvler. Jeg kender det sådan. Rimelig godt. Rimelig godt. Ja. God. Og næste spørgsmål er fra Karoline Julesand. Kan I lide pizza? Ja, det kan jeg godt. Ej, jeg kan ikke lide pizza. Du er fandme kristen. Jeg elsker pizza. Nå. Ja. Så er der også... Hvad synes jeg om mig? Ja. Okay. Det var fra Karoline Julesand. Hvad synes jeg om mig? Jeg synes, du er rigtig, rigtig sød. Og så er du virkelig pæn. Og så skal vi snart have fundet en dag, som er Emily igen. Og så... Er det hende, der er Emilys bedste ven? Ja. Og så betyder du rigtig meget for mig. Jeg kender det ikke. Hvad til den næste? Okay, så spørger Lyne Iversen. Ja. Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er rigtig pæn. Og så har jeg skrevet med dig 1 eller 2 gange, tror jeg. Og der var du i hvert fald rigtig. Du virker i hvert fald rigtig sød, hvad jeg som har skrevet med dig. Og jeg kender det ikke. Okay, så spørger hun også om, hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Nå, så skal jeg til at finde det hele igen. Kan du bare lige se der? Jo, jeg synes, du er pæn lige der. Jeg synes, du er en 10'er. Ja, jeg synes, du er en 4. Ej, det er bare sjov. Ej, nu kom. Ej, sig noget. Hej. Nej, fra 1 til 10. Hvor pæn er hun? Jeg er faktisk lidt af 9. 8,5. Ej, okay. Ej, jeg synes, jeg synes, at i hvert fald, hun er pæn. Okay. Så, hvor pæne synes I selv, I er fra 1 til 10? Jeg synes, at det er mega snud, at Julie kan bare tage et billede, når hun virker som pæn. Ej, det kan jeg så ikke, så det har du selv bevist derinde på sin computer. Ja, okay. Jeg synes, jeg selv er en 4. Altså, jeg vil ikke selv svare det, fordi jeg ved det ikke. Jeg er en 3 eller en 4. Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke. 2 eller en 3. eller en 2. Og en stopper. Okay. Så spørger Safe Safa Nijat. Du sidder så. Jeg ved jo. Ej, undskyld, hvis jeg ikke det rigtigt. Ja. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Ej, undskyld. 8. 7,5. Hvor sidder jeg fra 1 til 10? Kender dig ikke. Jeg kender dig heller ikke så godt, men du virker ret sød. Så jeg siger en 7'er. Kender du Øje? Nej, okay. Hvem med øje? Det er Møs Skovgaard. Okay. Hvad synes jeg om mig? Det spørger hun også om. Jeg synes, hun er du er rigtig sød. Og jeg synes, de kender dig og skrevet med dig. Og så... Ja. Så dig. Hallo. Jeg synes også, det virker flink. Ja. Så spørger Marine Stenholt, hvad synes jeg om mig? Jeg synes, du er rigtig, rigtig sød. Og så er du rigtig pæn. Og fuck off. Hvad for det? De støvler der. Den er hjemme. Ja, du er i hvert fald rigtig sød. Og så Jeg synes i hvert fald, du er pæn. Du er helt vildt pæn. Ja. Så spørger Mette Sygelav Jørgensen.
Hey, vi laver en video. Altså, Kom nu. Ja, okay, det var Mette Sygdom-Jørgensen. Hvad synes jeg mig? Jeg synes, du er rigtig, rigtig sød, og så betyder du rigtig meget for mig. Jeg synes, det er dejligt, at du går i julechokolade. Ja, tak for chokoladen, det med det. Ej, men du er flink. Ja, jeg elsker dig, Mette. Betyder noget for dig? Ja, du betyder rigtig meget for mig. Hvem dig? Yeah, jeg synes, at vi har jo kendt hinanden noget tid. Du betyder, at du er en ven for mig. Ja. Skal vi finde dag? Ja, det skal vi, Mette. Det skal vi faktisk snart. Meget snart. Ej. Nu. Og det hende er pigen, han giver røv. Lortepige. Er jeg pæn? Ja, du er rigtig pæn, skat. Hallo. Hun spørger, om hun er pæn. Ja, du er rigtig pæn, skat. Ja. Okay, så spørger jeg Sara. Ej, nu kommer det, Sara. Så hvad betyder jeg for dig? Julie. Det betyder meget. Okay, ja. Hvor meget betyder jeg for dig så? Det betyder meget, fordi du er meget sød og sjov. Og jeg kan godt lide at være sammen med dig. Tak så. Og så har Sara skrevet en kommentar, Julie Færgodt. Og så spørger hun også Sara, hvad ser du i mig? Jeg ser en banan ind i Sara. Ej, hvad mener du egentlig med det spørgsmål? Det ved jeg ikke. Okay, så springer vi den bare over. Så spørger hende der Safa. Nej. Safa Nature. Ja. Beskriv hinanden med 3 ord. Sød, smuk og dejlig. Tak. Jeg skal lige tænke på mig. Fræk. Nej. Sød, sjov. Griner. Ja, sød, sjov og dejlig. Ja. Så hvad synes I om hinanden? Jeg synes så, hun er en dejlig og fantastisk pige, og jeg er rigtig glad for, at jeg lærte hende at kende. Ja, selvfølgelig. Jeg tænker, vi snakker faktisk lidt over dengang vi kendte hinanden. Ja. Det er sådan der. Prøv at tænke på dengang, vi ikke engang kendte hinanden. Så var det bare sådan helt hej. Eller sådan. Oh my god. Det må nemlig stadig. Ja, det er godt. Ja. Ja, så spørger Sara Katrine Hove igen. Kan du lide trøffelkage? Ja, det kan jeg godt. Benjamin Eriksen, den trøffelkage, du havde med i dag, den var rigtig, rigtig god. Ja. Så spørger Morten Sylvestersen. Vil I bo på landet? Nej, det vil vi ikke, Morten. Ja, hvis det er sammen med dig. Okay, ej, det var bare sjovt. Ej, det var bare sjovt. Jeg vil gerne bo sammen med Laura. Tak. Det var Laura Theisen, vi snakker om der. Nej. Jeg snakker om kusine. Nå. Ej, okay. Ej, det vil jeg ikke. Ej, det kunne da være hyggeligt. Nej, jeg kan ikke lide Altså, hvis jeg ikke skulle arbejde derude, så bare boede der. Jeg kan ikke lide landet. Og der var klinisk rent. Jeg kan ikke lide landet. Jeg kan godt lide landet. Nogle gange. For det meste. Det stinker. Ja. Så er der en. Hvad laver jeg nu? Jeg tager piller. Nå.
Vi ses. Nej, var der... Der er ikke flere, nej, der er ikke flere spørgsmål. Så skal der er ikke flere spørgsmål. Jeg ved godt, det er så lang tid, og Men det er fordi, hun er lidt handicappet. Ja, nu skal vi til at se... Hvad hedder den? You, me, myself and Irene. Ja. Eller, så... Total ansigtsforandring. Ja. Vi ses.